præsentere Paradisis styrker. Vi har fundet 3 styrker, som I kan se. Den første styrke, som vi synes, der er værd nok til at præsentere, er deres friske råvarer, som de modtager fra grønttorvet hver morgen. Og så har de også en styrke, som er, at de får frisk produceret is hver dag. Og til sidst og ikke mindst tilbyder Paradisis et uddannelsesforløb til deres medarbejdere, hvilket er rigtig godt, fordi så er alle medarbejderne service-minded og er klar over Paradisis værdier og normer. Så de følger alle sammen den samme jargon hos Paradisis. Og så er der selvfølgelig også svagheder. Og en af dem er pris kontra ismængde. Fordi hos Paradisis betaler man en helvedes masse penge. Men man får så lidt igen. Men må ikke det er okay for en god kvalitet. Og igen den samme mælkesmag hos Paradisis. Mange synes, at de har den samme konsistens af mælkesmag i alle deres isvarianter. Men det er måske nok også, fordi de blander alle deres is med Arlas Tranemejeris mælk. Og så har de den her sodavandsis-problem. De producerer ikke nogen sodavandsis-problem, som mange forbrugere gerne vil have at spise. Og det er helt klart en stor svaghed. Så herfra rapporterer mig og Didak. Tusind tak. Hej.